Welcome to endnu et afsnit af Maze Weekly med mig igen. Ja, så er jeg her igen. Yes! Jeg er ligesom en happy meal. I får et overraskelse med, når I lærer mig at kende. Ha. Ugens hit, det er noget sygt griner. Altså sådan virkelig, virkelig sjovt. Så sjovt. Den her dame, hun synger om avocado og guacamole. Det er så sjovt. Fucking grineren. Hun kommer her. Guacamole, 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 guacamole. Ha! Jeg gad godt det der, det var min mormor. Guacamole, guacamole. Så gå ind og se videoen og se den 1000 gange, så I kan få et mega godt grin. Bare se den og tænk og ønsk, at det der, det var jeres mormor. The ketchup. Ketchup. Ja, der kan I se, jeg kan det der med at danse. Work, work. Okay, husk dengang, hvor man dansede Gangnam Style. Men det var det sygeste at kunne danse Gangnam Style. Man følte sig så sej. Det så så godt ud. Oppan Gangnam Style. Nej, nej. Du kan ikke danse lige så godt som mig. Ses. Farvel. Tak for i dag. Denne uges overset, det er Mikkel Kramer. Mikkel Kramer. Ja. Mikkel, han er den her lille søde fyr, der laver videoer, hvor han smager på blandt andet amerikansk slik og verdens sureste slik osv. Han er så sød. Åh, oh, på næsen. Og sjov. Ha. Så klart, gå ind og tjek Mikkel-drengen ud. Mikkel-drengen. Kælenavn. Som altid får I nogle fede anbefalinger, og de kommer her fra Ronny. Fra Ronny de Comedy. Ronny de Comedy. De kommer her. Hej, det er Ronny fra Ronicky Comedy. Her er mine tre anbefalinger. Min første anbefaling går til en gut, der hedder Mark Brunsvig. Han laver vlogging blandet med god portion humor. Gå ind og tjek den ud. Jeg synes virkelig, hans kanal er undervurderet. Jamen, han har jo kun 33 abonnenter. Min anden anbefaling, den går til en kanal, der hedder Meanwhile in Russia. Det er en kanal, der samler alle de bedste home videos fra Rusland. Jamen, hvad hvis nu der var nogen, der var bedre? Min sidste anbefaling går til en gut, der kalder sig L.A. Beast. Mange af jer kender ham måske allerede. For mig at se, at han er en af de mest ekstreme challenge-personer. Han går virkelig, virkelig langt, og han kan spise rigtig meget. Var det ikke nu, vi skulle lave Karsten? Jeg håber, I kunne lide, hvad jeg havde til jer. Gå ind og tjek Ronicky Comedys kanal ud og give et like og subscribe. Vi ses. I sidste uge, der skulle I lægge et billede på Instagram, hvor I skulle lave det klammeste. Det klammeste, klammeste ansigt, I kunne lave. Og sidste uges vinder er... Så tillykke! Husk at tjekke direct, fordi at hvis du ikke tjekker direct, så kan du ikke se, at du har vundet en t-shirt, og du vil gerne have den t-shirt, du vil. Der er selvfølgelig også en konkurrence i denne her uge, som det var i sidste uge. Og i denne her konkurrence, der skal du lægge en video på Instagram. Og i den her video, der skal du komme med den sjoveste joke. Den sjoveste. Du skal vise din humor. Og så skal du poste videoen, og når du har postet den, skal du huske at hashtagge Maze Weekly, så du også kan vinde en t-shirt. Nej, fy! Endnu en gang, tusind tak fordi I så med, og så må I have en fantastisk god fanta. Jeg er ikke sjov. Nej. Vi ses i næste uges afsnit. Ha' det godt!